Hej alle sammen og velkommen til den her video her. I dag har jeg en gæst med. Kom ind, gæst. I kan se ham igen. Det er Tyre igen. Men nu kan vi snakke. Og nu snakker vi. Før der snakker vi når VR Heads opkaldt, så I kunne køre os. Men det kommer til at blive en ny video. Og det er Liams første voice review. Er det? Ja, ja, når jeg taler dansk, så er det. Men kom, skal vi komme ud? Jeg starter bare med hver. Du får 10 sekunder. Okay. Er det på first person? Nej, jeg har det bare lige her. Det ser lidt federe ud på video. 1, 2, 3, Men er det ikke på first? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvor jeg kan ikke finde ud af, at jeg har spillet noget. Hvor fanden er bro henne? Hej Liam, jeg står hernede. Hvor? Du er nede simpelthen. Bro, mit det lækker. Kunne ikke lige tage mig? Jeg kom lige til at gå ud af min cirkel. Giv mig lige 3. 1, 2, 3. Hold nu. Hvad laver jeg? Det er ligesom en controller, den her. Disconnect nogle gange. Nah, bro. Jeg kan ikke finde ud af det her mere. Okay, nå. Ej, jeg tager det lige så stille bare roligt. Hvordan er du? Wow, bro. Come on, bro. Where are you? Hello! Har du fundet mig? Nej! Jeg er meget hjemme, vi er inde i samme rum. Yeah, by the way. 1, Hold mig. 2, 3. Jeg kan ikke det her mere. Du får lige lidt flere sekunder. 5 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5. Hold nu. Jeg tager sådan. Nej, jeg løb. Du løb lige hjem, what the fuck? Ja, bro, jeg bruger bare hovedet på, så jeg kan. Vi kommer nok også til at spille senere, det er sammen med vores ven. Ja, det er bare lige nu, der har han ikke så godt internet. Så bare lige komme ind til stammen. Jeg går ind til stammen. Faktisk meningen, vi skulle lave hide and seek string. Men det kunne vi jo så ikke, fordi alle dem, der skulle have været med, de kunne ikke. Ja, ikke engang en af dem. Jo, mig, men Ja, du altså, det er også fordi... Ja, dem hjemme hos Liam lige nu. Og jeg har allerede min næste plan, jeg skal gøre. Nej. Jeg giver dig lige lidt tid. Nej, det behøver du ikke. Okay! Så går jeg bare action mode. Nej, det er ikke action mode. Get lost, bro. Nej, held mig. Du skal ikke køre i action mode eller sådan noget. Holy hacker, bro. Holy hacker. Ja, jeg er da ikke en lille jumpscare. Jo, du gør. Du kigger bare på mig dybt i øjnene. Ikke tænk på, hvad jeg kommer til at gøre nu. Nej, du må ikke bruge booster. Det gør jeg ikke. Jeg har nemlig lært noget. Selvfølgelig har du det, bro. Det er så lang tid siden, jeg spillede Cola-tækken, jeg skulle bare sidde og gøre det. Jeg har overhovedet ikke grindet det her. Siden at du er begyndt at spille det, så er jeg... Ja. Kig mig dybt ind i øjnene, du ved godt, hvad der sker så. Nej, jeg gør ikke. Vis det må være. Vis Liam. Nej, jeg hader de her korn her,
jeg er dårlig. Og Beth, Aske, han siger bare, at han ikke kan spille. Og så lige om lidt, så kommer han bare ind som stage. Og du var der. Mit det er lækker. Nej, jeg tog brains med ham. Det ved du godt. Det gør jeg ikke. Bro. Holy unfair. Fuck, man. Jeg kan ikke. Giv mig du den. Ja. Aske, spiller du? Er du joinet også? Så stille keeper du den i øjnene. Nej. Nej, bro. Nej. Aske, kan du join os? 10 og 5? Vi snakker nemlig med Aske i Modis. Fuck, jeg var egentlig god til det der lige der. Kig på mig. Åh nej. Og her med. Rolig. For 10 sekunder til løb. Nah, bro. I don't need any seconds. Jeg træner. Nah, bro, skal ikke prøve at juke mig deroppe. Det gør jeg ikke. Jeg kender nemlig et trick. Ved du hvad? Holy fuck, det der du har godt lavet. Ja, men Hvor tror du, du skal hen, bro? Til munden. Nah, bro, jeg er lige det største hobby i mit liv. Du skal finde sådan på hver map du går ind. Nej. Så er der materialer. Og hvis I spørger om, hvad lige om han snakker med, det er bare Aske, og vi snakker ind over Discord med min telefon. Okay. Bro, holy god, damn, jeg bliver lost der. Hallo. Kan jeg bare lige have det der kamera være søs? Ja, Bløn, inden du lige gør det der, jeg skal lige gøre noget. Skal lige se, om jeg synes, det er sygt. Jeg ved ikke, om jeg stadig kan det her med. Altså det her. Nej, bro. Altså. Oh my god. Altså mener du det her? Slide-juket. Ja. Må jeg lige prøve at passe på? Ja, ikke engang. Come on. Jeg kunne se en gang, der var du pro til det. Og jeg kan stadigvæk. Jeg gjorde det også. Så er det. Klar. Kig. Jeg har en strategi. Til når jeg ikke er taget. Kom. Og du tager igennem der. Ja, altså derfor jeg ikke tager imod dig, det er fordi jeg sidder og ser din gameplay. Nej, det gør jeg sidder og kigger på, hvordan de gameplayer. Nej, bro. Det skal du ikke. Så ved jeg det nemlig næste gang. Tror jeg da ikke. Nej. Du skal ikke gøre det der, Liam. Du skal ikke sidde og kigge med gameplay. Hvorfor ikke? Det er jo ikke fair. Nå, men ikke på den måde. Ved du, hvad jeg mener? Nej. Jeg misser det mit største hobby nogensinde. Nu gør jeg lige 3. Why are you going? Det er jo ikke klart, du bruger gameplay. Jeg bruger alle gameplays. Ved du, hvad jeg mener? Det er sådan, jeg læser det ind i mit hoved. Okay, du løber derhen, og så juker du mig. Så tænker jeg, til næste gang du gør det. Okay, sidste gang, der sprang du herhen. Der sprang jeg nok derhen igen. Det ved du, hvad jeg mener nu? Altså, jeg sidder ikke og ser gameplays. Jeg ser og tænker det. Hvordan? Der sker. Nej, bro, ja. Ej, jeg venter på nu lige. Nej, det er de der dumme venter, der... Har du venter på? Nej, det er de der... Nogen, der ser sygt dumme ud. Fuck, Titi. Jeg må lige se, hvor lang tid videoen er på. 10 minutter. 5 minutter. Okay.
Hvor er du? Nej, bro, du læser min hjerne. Jeg læser din jukes. Og din jern. Fordi nu har du lige lært slide juke, og så tænker jeg, kommer nok til at gøre meget nu. Nej. Ej, det der du altså dårligt laver mig. Det der med Rockman, det er, at man hopper længere, end man gider. Ja, det er fordi du har det der booster. Nej, bro. Nej, eller jeg ramte dig. Tackle, bro. Ja, det var det også for mig. På et tidspunkt. Havde du ikke også det? Jo. Okay, du var lige der. Fuck, der er ikke fedt der. Nej, seriøst, jeg kom til at gå ud af cirklen, ikke også? Og så misser jeg mit hop. Nå. Det skal ikke være real, bro. Leon, hvad er du? Kan du se mig? Ja, hvis jeg kigger, men lige nu der sidder bare fuldkommen... Holy fuck, jeg skal på... Holy fuck, jeg går lige nu. Skal jeg gøre mig lidt mere dårlig? Det er stor pris på, hvis du gør. Okay, jeg skal bare lige prøve at se, hvor lang tid jeg egentlig kan blive... Nå, der er stoppet altså. Nej, det er sygt tackle. Er vi enige? Ramte du mig? Ja, så er det ikke det. Jeg skal lige se, hvor lang tid vi nu. 12 minutter. Nu skal jeg lige læse dig. Prøv lige at gøre nogle moves, så skal jeg lige læse din mind. Okay, det kan jeg gøre, mens jeg prøver at tage jer. Nej. Prøv lige. Må jeg lige prøve at være igen? Hvorfor skal jeg prøve at igen? Hvorfor skal jeg prøve? Ej, du står bare snydt med det. Nej, helt seriøst. Jeg bliver ved med at gå ud af min cirkel. Nej. Holy cirkel. Selvfølgelig, jeg hader de der blade der. Ja, ikke også? Kan ikke det der. Okay, Tyre. Tror du bare, vi skal lave lidt for sjov nu, fordi jeg glemmer tiden nok snart. 13 minutter. Jo. Jeg er fucking ved at dø, mand. Nå, hvad skal vi lave? Det var ikke sådan... Husk at subscribe. Ja. Og like den her video. Ham der. I skal subscribe. Bare 4 mere personer ser den her video. Subscribe til ham her. Hvad du hedder inde på YouTube. Jeg kommer frem, hvis I søger på Ty Gaming, THYGE, mellemrum, GAMING. Nej, THYGE, mellemrum, GAMING. Er det ikke det? Jo. Ja, og så kommer jeg frem. Og det her, det er Liams gaming-verden. Jeg gad godt lige have sådan 25 subs. Bare på en eller anden. Ja, og I skal give ham 100 inden den her uge. Altså, jeg tænker bare sådan 20-25, fordi det kunne jeg godt blive glad for. Hvad fanden var det her? Så... Okay, seriøst, hvad skal man bruge den til? Det er sådan det er de der med materialer, du kan collect. Nå. Fuck, det er hårdt, mand. Altså, jeg er sådan en fucking syg strømper. Så, altså, det går sådan... Fint nok med at spille Gorilla Tag. Vi grinder det sådan lidt nu. Fuck, jeg er en, der har fået lange arme. Jeg er en, der har fået lange arme. Snakker du? Jeg prøver at hjælpe. Vis det kameraet til Hallo. Prøv at vise de normale arme. Det er fucking dejligt, man har fået lange arme. Jeg tænker, at vi vil slutte den her video her. Vi ses! Husk at like og subscribe. Ja, til ham og mig. Jeg vil godt have 20-25, så vi ses!